Hej, mit navn er René Lund, og som I kan se her, så er jeg faktisk blevet lidt våd, og det har lige regnet, før jeg gik på her. Så om lidt, når jeg er færdig med at snakke med jer, så tager jeg hjem og får noget tørt tøj på. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har lyst til at se de film, jeg har lavet i det forgangne år. Jeg har lavet mange film, jeg har været på mange ture, og I har følget med dem, der følger med mig, og det har været fantastisk år her. Og alle de film, jeg går og laver. Så jeg vil sige tusind tak til det. Og tak til dem, der har været med i nogle af mine film her, så det vil jeg også sige tusind tak til. Glæder mig til at se jer i det nye år, og se, hvad det år det bringer. Og hvor der kommer meget mere med mig, og flere ture, og hvad jeg nu skal ud på flere eventyr. Så jeg glæder mig, og håber, I vil følge med og se de fantastiske film, som jeg vil lave i løbet af det nye år. Og så vil jeg jo bare sige tak, og på gensyn, og vi ses.